Herinde midt i Silkeborg by, der ligger det firma, som den konservative spidskandidat Frank Bock Olsen han er direktør for. Selvom de konservative egentlig er et meget lille parti i Silkeborg byråd, så har de alligevel stor erfaring med det at have borgmesterposten, for det er ikke mere end 4 år siden, at borgmesteren her i Silkeborg faktisk var konservativ. Han sad på posten med Socialdemokraterne og SF som støtteparti, og spørgsmålet er, om det kan ske igen. Frank Bock Olsen har siddet i byrådet siden 2005. Han var den kandidat, der fik tredje flest stemmer ved det seneste kommunalvalg. Hvorfor er det, du gerne vil være borgmester i Silkeborg Kommune? Jamen, det vil jeg grundlæggende, fordi jeg gerne vil være med til at gøre en forskel for den kommune, jeg bor i. Jeg synes, vi har haft en god periode her de sidste 4 år, hvor vi har lavet rigtig mange gode tiltag. Og det vil jeg gerne være med til at sikre, at vi bliver ved med at gøre også i den næste periode. Men hvorfor er det, de konservative mener, at du skal være borgmester? Og det er ikke smartere, at de borgerlige stod sammen og så pegede på den samme borgmester? Jo, men de borgerlige står også sammen. Men vi står ikke så meget sammen, at vi siger, at vi er et parti. For os er det meget vigtigt at signalere, at vi har vores egne holdninger. Derfor er vi jo stadig borgerlige. Men for os er det vigtigt, at vi er os selv og kan arbejde for de ting, som vi tror, der er de rigtige. Men hvis nu de borgerlige får flertallet, kan I så finde ud af, dig og Sten Vindum, hvem der skal være borgmester? Jamen, jeg og Sten, vi har et godt samarbejde. Det her, det er jo lokalpolitik. Det handler jo om, at nogle af de ting, vi har søsat, at de også bliver fuldført fremadrettet. Og det er det, vi har fokus på. Kan I godt finde ud af, hvem der skal være borgmester i jer to? Jamen, jeg tror udenbart, som udgangspunkt vil vi nok godt begge to være det, og så må vi jo tage det på valgnatten. Altså sådan er det. Det er en forhandling, der foregår på en valgnat. Der har jo tidligere siddet en konservativ borgmester her i Silkeborg med Socialdemokraterne og SF blandt andet som bagland. Kunne man forestille sig sådan en situation? Jamen, hvem der kommer ind i byrådet i den næste periode, det er jo svært at drøfte. Det kan også noget gøre, hvad forskellige mandater får man. Altså, vi er meget fokuseret på, at den vækststrategi, vi har lagt i Silkeborg, den skal vi følge. Så vores udgangspunkt er, hvem vil være med til at følge den? Det er udgangspunktet, når vi går til valgnatten.